einer war. Der var lige en enkelt bolddreng på cykel. Ind på den rigtige side, Røs. Det er rigtigt, ja. Peter, Peter! Tidligt. Krampe efter 5 minutter anden halvleg. Prøv lige at se, hvem der skriver. Det er Lina Susi. Som om hun sender et spørgsmål. Det er Lina der. Nej,
nægtede du seriøst det her? Der er gratis adgang til det. Det er helt opgang. Ja, okay. Ja. Nå, jeg skal bare ja. Nej, men lad være med at skrive noget. Susie Lindgaard, er det ikke en bøde? Jo. Den der er der bare taget der. Jeg tror, det var mig, der havde set hendes opslag. Så er det mig, der har skrevet det der. Jeg tror, det var... Der er en bolddreng. Lasse, prøv at bytte med Røs. Bare lige 5 minutters tid. Jeg tror, det er, jeg fik klirret det med Svendsen. Jeg tænkte bare, det var da helt vanvittigt, at der ikke skulle ja. Nej. Running 8. Ja. Ud af betonløbesnok. Slå på kæftkamp. Du er ikke den anden kamp. Nej. Du er ikke på kældkamp mod AB. Nej, men det er sammen med den der running 8. Ja, men det er ikke det, hun skal. Nå. Jeg skal mere helt seriøst, der er gratis adgang til kældkamp. Nå, jamen, det var så ikke det. Det er det, jeg svarede på. Ja, men det var så ikke det, jeg mente. Nå. Det var opslaget af vedrørende running 8. Træk op af, Lasse. Træk op af. Hold det lige op, Bastian. Du kan gå op.
Kan de løbe så langt uden at få kramp? Hvad? Kan de løbe så langt uden at få kramp? Det er derfor ikke sådan en modmand. Masters holde med fløde med udskiftning. Ja. De mangler bare ildapparaterne. Vi skal ud og have ild. Prøv lige at se skyer. Så er der mørke skyer der, mand, og så er der helt... Ja, det er jo det, du ved. Ja.
Ny målmand. Jeg vil godt stå. Jeg står bare med ryggen til. Jeg vil ellers få solen i øjnene. Man kan vente nok sige, der er lang vej til parken med krampe. Det er sket før. Og hvis de er på cykel, så kan de jo holde ham ind i hver side, så han bare skal trille. Han kan springe og slå et CF4-hold ud. Vi kan sælge CF5, og så lige pludselig skal vi sådan en Danmarks serie. Nu er vi også flinke. Vi har kun fem nogenlunde startet med. Ja, det hører jeg godt på. Jeg tror, at ham svinder eller hvad. Det er jo fordi, at vi har været kamp mod GV nummer 1 på lørdag. Det er vildt, de er jo gået helt bag om dansen. Det er jo 7 point inden for dem. Siden sæsonen startede, så vi kun 4 point efter. Det kunne være dejligt at få 3 point i lige uge. Vi løber 5, da vi startede. Rundt, og ikke det ikke, altså. Ja, ja. Kom, Røs! Kom! Om Simka måtte heller ikke spille på lørdag, hvad? Ja. Jo, hvis jeg siger, så kan man lige så godt bruge ham i dag. Hold nu op, man. Sommer! Gidsfald! Der er en ny, der skal ud til ildflasken. Hold da op. Han kan ikke løbe så langt. Yes! Pas nu på, at han får kramp igen. Han står også og strækker ud dernede. Ja, det er en anden, der bliver nødt til at sparke bolden ud. Han sparker ikke til den bold, men han holder den ind. Høj. Come on.
Ja, der er nok, ikke nogen fisk, der venter. Eller nok. Når de kommer tilbage. De var bare så tavse, mand. Det var synd, det du må godt lige... Han gik efter krampebenet. Ej, den skal han mobbes med efter kampen. Der var nok på Kvejbejer. Ja, han kom så dårligt frem til en pokalkamp. Det var Kvejbejer. Kom bare. Yes. Ja, ude af kommunen med det. Du skal. Må det høre, boys, det skal gå lidt hurtigere, ikke? Kan vi få en hurtig vandlug? Han vil bare jo. Bare der. Vi får boys. Venstre! Kom!
Det var meget fint tænkt, Nielsen! Rigtig flot, Edal! Fint! Godt spil! Sige, at han fik kun 10 minutter i første kamp, og så en stor C-spil inden siden, og så har han lavet 5 opgave og 2 mål på et kamp. 7 kampe kan man godt have. Han var rimelig godt på niveau lige på tiden. Ja, ja, ja. Hvem er nede at ligge? Er det Simka? At han har orange støvler, ligesom med Benjamin. Benjamin er også sådan, hvor jeg kendte dem på støvlerne. Det var ikke deres røger, eller... Nej, vi har vidst det til, at Simka havde orange støvler på, ligesom Benjamin, og jeg kunne se Benjamin. Så tænkte jeg, så må det være Simka. Ja, og der er kun du, der er orange. Ja, så... Nå, jamen, det er da en god... Ja. Ej, de er altså også så selvlysende, ikke? De der. Ja. Så. Benjamin fattede ikke den der, jeg skrev til ham. Ja. Hvad? Der var han havde orange strømper på. Mm. Han sagde, at han havde et ekstra Lars på. Det var ikke den ene. Ej. Det synes, at han spille strømper. Ja, ja. Cirka... Hvad siger den her? Siger den ikke næsten tager... Jeg igen, cirka. Jeg har også 29 et eller andet. Min stod på 22, da... Jamen, du kan kigge her. Du kan se, hvor længe jeg har filmet. Er det ikke 29 et eller andet? Ja, der er spillet knap 30 minutter. Dommer. Nielsen! Ja, for sæt. Ja, nu kommer Joker. Han skal ind i god tid. Han ligner ikke en, der vinder score nu. Og vi sætter med. Han skal bare have 4 minutter. Okay. Ej, det er sådan, så i stræk, ikke? Det er sgu fint arbejde, Pesh. Det er en af de hårde positioner, du har. Ja, man løber meget efter bolden. Det er så meget sæt. Det er også et tegn på kampen, måske. Du skal bare gå ind på YouTube og se det. Ja, vi er han, der har stået og murret sig over det. Det kan jeg godt forstå. Jeg murrer mig også. Selv lige mulig over det. Der er kamera på, så det er bare ligesom løbet. Jeg vil da gerne sætte nogle redninger bag. Så skønner spændende øjeblikket. Skal du bare gå ind på YouTube? Ja, det er godt. Der bliver alt lagt op. Jamen, I har jo et meget pænt sprog, så I har ikke noget at være nervøs for, jo vel? Selvom det kommer med på videoen. Hold up!
Ny bold! Ny bold! Altså, også på den mål nummer 2. Vores målmand skal altså også holde varm, så han er løbet efter den. Nej, han står dernede. Ja. Der synes jeg var en, der var i lilla, der løb ud. Så var det bare trøjefarven, der var den samme. Ja. Du ser. Jeg skal være helt sikker på, at det er en lilla trøje. Eller så bliver jeg til grin. Nej, central, Lasse. Ja, der var en, jo. Nå, det var en i samme farve trøje. Det var derfor, jeg troede, det var vores målmand, der skulle holde sig varm efter at løbe efter. Så tog jeg ikke helt fejl. Jeg synes, der er en bold med hjem. Ja, sæt junior, eller? Det er tageligt. De ikke tog imod med tilbud om, at jeg kunne stå på mål. Ja. Det er sjældent, at de er så meget i undertøj. Hvad? Nå. Er der kun ét sæt orange støvler der? Nej, der er to den bag, og bænken har ikke fuldt skæld. Nej. Nå. Og så slutter gode ind lidt hurtigt. Ja, jeg står også derude, så jeg tror jeg. Det kan. Ja, det er rigtigt. Nu er vi godt bakke sammen. Benjamin spiller ikke. Så kan krampen godt hælde bolden. Han skal jo strække lidt op, som ikke du også. Hvad skal det ender med, de hyrer dig som træner? Solen er altså også begyndt at sende de lange skygger, ikke? Jeg tror bare, der er meget, der bliver højere. Jeg kan også vente om at sige, at det er også svært, ikke, når der er så mange nye spillere, ikke, der skal spille sammen. Så. Ja. Hvorfor er de ikke ender en anden på
på kryds og tværs i klubben, men altså, der er ligesom, altså, det er noget andet, vi bliver skal spille sammen, ikke? Jo. Og vinter er også. Man kan egentlig godt undre sig over, at man smider pokalkampe ind, i de, altså ind imellem de andre kampe, ikke? Sådan er det. Det skal jo opvikles. Ja. Så bliver man nødt til at sidde og prøve den ind imellem. Hvordan er fodbold det? Ja, som det ser ud nu, så skal vi jo i hvert fald til den næste pokalkamp også. Så kan man jo være heldig, at man skal være hjemmebane jo. Det er jo lavt, så man ser en hold, der har hjemmebane. Ja. Masse, Peter. Der var bold imellem. Hold kæft, mand. Kom igen, dommer! Der var bold imellem, mand. Ej, det er godt nok dårligt dømt, det der. Kom, Eisler. Jeg vil lige vil sige, at man kan også komme tilbage det der, og så takle, og så få de frispark på, på den. Fire minutter eller sådan noget.
Synes min står på 41 eller andet, 28. Ja, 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 det kan 22. Være. Ja. Og så kommer der måske lidt til lidt tid. Kom, kom, det er 43,5 eller sådan noget. Så bliver vi sgu her, hvis de tager tre kasser. Tag ned! Bare det klassisk, vi kører. Af de der anden hosinger, som man har set for gange, de har sgu ikke. Jeg synes ikke, de har spillet op til det, de plejer at kan. Nej, men der er sådan set, der er mange nye. Ja, jamen, det er også det, så, der er mange forskellige spillere, ikke? Men det, er, det er jo svært. Mange af dem, jeg ved, siger, de er jo ikke sammenspillet på nogen som helst måde. Nej, men jeg ved, hvad de kan, ikke? Altså, de andre, de ligger sig jo næsten i forhold til de ser, hvem der har bolden, ikke? Og nu er det jo... Sådan! Så fik vi lidt af Simkær også. Ja. Var det ikke Simkær? Nej, nej. Nå. Nå. Og så fløjtede han den af, eller hvad? Ja, samtidig.